Der er en hel masse ting, som børn skal lære, og det skal de altså også i 2021, fordi det er forudsætningen for, at man kan gøre alt muligt andet. Men det, jeg tror, bliver, som vi allerede er i gang med i dag, og som bliver det helt store skift, kan man sige, paradigmeskift, det er, at børn både skal lære noget, og man kan sige, det ligesom danner en slags kanon, som man snakker meget om, men barnet i 2021 skal også lave den her sløjfe her. De skal lære at lære. Ikke? Altså, det, at de ikke alene har et pensum, som man skal tilegne sig, som man skal lære, men at man også skal lære at lære, at man også skal lære at bruge sit det her pensum, at man skal lære at omstille sig, at man skal lære at anvende det her på forskellige måder. Det tror jeg bliver det, som virkelig kommer i fokus. Så altså det her med at lære og lære, det tror jeg bliver, ja, vi kender det i dag, men det bliver der meget mere fokus på i de kommende år. Så laver man endnu en sløjfe, så siger man, ikke alene skal de lære og lære, men de skal også lære at forholde sig til forudsætningerne for måden, de lærer det på. Og det vil sige, at her lærer de noget. Her lærer de at lære, altså at tilegne sig ny viden og at bruge den og sådan noget. Her, der lærer de at sætte spørgsmålstegn ved måden eller forudsætningerne for, at de lærer noget på en bestemt måde. Og det kan man altså sige, her, der lærer de at omlære. Den sidste ting, jeg så vil sige, det er, hvis det skal kunne lade sig gøre, så skal skolen også som arbejdsplads være anderledes. En af de ting, som jeg har set i udlandet, og som jeg synes, vi virkelig kunne lære noget af, det er, at skolen er en heldagsskole. Ikke bare for børnene, men også for lærerne. At lærerne har arbejdspladser. At lærerne faktisk ikke alene sidder i et computerrum, eller på lærerværelset, eller i klassen, men at de hver har en arbejdsplads med skrivebord og computer og reoler og printermuligheder og sådan noget der. Så det, jeg går ud fra, at Odense Kommune og en hel masse andre kommuner vil gå i gang med, det er at udnytte de ledige bygningshåndværkere til at omdanne skolen til også at være en heldags arbejdsplads for lærerne. Skolekomplekser, som giver en helt anden mulighed for at udfolde sig i forskellige læringsformer og i forskellige undervisningsformer og med en masse forskellige aktiviteter. Det tror jeg altså er en af forudsætningerne. Så er det også det, altså når man har 2.000 børn, når man har flere lærere, når man har en større grad af arbejdsdeling, så kan man i langt højere grad lave teams på kryds og tværs, så kan du i langt højere grad sætte dine egne udviklingsforsøg i gang, så kan du i langt højere grad arbejde målrettet, pædagogisk orienteret, fordi du har andre til at tage dig af, om man skal sige, standardtingene, administration osv.